En typisk videoproduktion hos LSTV foregår i tre skridt. Pre-production, production og post-production. Jeg vil her tage dig gennem den første tredjedel, som handler om at forberede optagelserne. Ganske ofte er præproduktionsfasen nemlig den helt centrale del for den endelige kvalitet, og dermed dit udbytte af investeringen i jeres videoproduktion. I bund og grund handler pre for en production ganske enkelt om en række øvelser, der ligger forud for, at vi kan tænde vores kameraer og mikrofoner, og helt bevidst og planlagt kan gennemføre optagelserne. De mere overordnede emner i pre-production-fasen er planlægning af tid og mennesker. Hvornår skal projektet gennemføres? Hvor skal vi optage? Hvem skal medvirke? Og hvad skal der egentlig siges og vises i den endelige video? En meget vigtig og lidt mere specifik del af din præproduktion er beslutningen om locations, det vil sige valg af de fysiske steder, hvor vi skal optage din video. En location kan være vores professionelle studie, men som oftest optager vi på location enten hos jer indendør eller udendør. Der er rigtig mange ting at tage højde for i valget af locations til din video, og derfor anbefaler vi altid, at vi sender en af vores dygtige produktionsfolk forbi til det, man kalder en scouting. På en scouting tjekker vi de locations, du påtænker at bruge, både i forhold til de kommende lyd- og billedoptagelser. En vis forberedelse af budskabet er også vigtig. Det er sjældent, at der ligefrem skrives ordrette manuskripter, som man vil gøre til en rigtig spillefilm, men et lidt overordnet storyboard er altid godt at have. En videoproduktion uden storyboard er som at bage en kage uden bageopskrift. Man ved måske godt, at man har lyst til chokoladekage med kokoskrymmel, og så har man altså brug for at have kendskab til de rette ingredienser og også den rækkefølge, de skal blandes i, for at nå frem til den korrekte kage. På en professionel videoproduktion udgør pre-production faktisk ofte mellem 30% og 50% af det samlede tidsforbrug, men det sikrer, at forventningerne er afstemte, at antallet af fejl mindskes og at I får mest muligt ud af jeres investering.